Mandag den 1. april, anden påskedag. Jeg kigger ud over den tidligere grusgrav. Der er stadigvæk is på. Nu håber jeg snart på noget forår. Igen i Ørum. Vi gør det meget ofte, og det er en tradition hernede, at hver gang der er nogen, der har fødselsdag, så flager vi for hinanden.